Du skal vise, at du er en rigtig kunstkender. Men det er jeg jo ikke. Nej, men det skal du få dem til at tro. I kunstverdenen siger man ting som meget spændende kommentar. Ja. På hvad? Nej. Altså, hvis jeg nu spørger dig om en maleri på udstillingen, som du synes er spændende, så siger du eller hvis det er rigtig godt, prøv at sige sammen med mig. Helt roligt. Som om du er ligeglad. Ja, så. Meget spændende tekstur. Spændende tekstur. Ja, prøv at sige det, mens du går rundt. Meget spændende tekstur.